Alma? Alma? Lad dem Lego-klodser. Alma? Alma? Hej. Hej ven. Hvad laver du? Læser du? Der var Bamse. Hej. Hej skat. Kan du sige til dem der kigger at du lige har været i bad? Få en fin ny kjole på. Ja, går ikke længe før du bliver skidt igen, vel? Alma, kan du sige farvel? Kan du sige farvel, skat? Alma? Alma? Hej. Hej. Sige farvel.